Der findes nogle planter, bælgplanter, som kan optage det frie nitrogen i luften og omdanne det til aminosyre og senere proteiner til fordel for planteæderne. Det kan de, fordi planten lever i symbiose med nogle specielle organismer. Et eksempel på det kunne være knoldbakterierne. Nogle bakterier kan gøre præcis det samme. De forvandler det organiske nitrogen til ammonium, NH4+, som derfor bliver til nitrit, NO2-, som derefter bliver til nitrat, NO3-. Det sker alt sammen af nogle bakterier i en bestemt proces. Det kaldes nitrifikation. Derfra kan planterne gennem deres rødder optage næringsstoffer, som bliver omdannet til aminosyre og senere proteiner til gavn for planteædere, som igen er til gavn for rovdyr osv. Når planter og planteædere de dør, bliver det til dødt organisk materiale. Noget nitrogen bliver igen frigjort til atmosfæren, og det kaldes denitrifikation. Resten af det døde organiske materiale bliver igen nedbrudt af diverse nedbrydere, som laver det om til ammoniak, og derefter nitrit. Ammoniak og nitrat er begge to næring for træer og planter, som kan optages igennem deres rødder. Hvis der er en overflod af nitrat i jorden, kan det resultere i, at det går ud over vores grundvand, floder og søer, da det simpelthen forurener vores vand. Det kaldes udvaskning.